Victoria, hvad laver du? Jeg børster det bare af sneen. Skal du børste sneen af på alle bilerne? Mm. Så det er der altså en lang tur hjem, Victoria. Victoria. Jamen, Victoria, det er ikke vores bil, vel? Victoria, det er ikke vores bil. Kom. Victoria. Det er ikke vores bil, vel? Victoria, stop. Hvorfor?